So, hier haben wir der MOX 1 Fühnen. Jeg prøver at være forstående. Hvad er det lige manglet her? Ej, hvor er det bare lækkert. Dufter. Er det nyt? Det er helt nyt hø. Jamen, det kan da godt dufte. Som sådan, så der ikke bare handles i. Og det er også vores arrangementer, som vi kalder for at blive klog på en time. Det er også, hvor der kommer en forsker i en time. Han kommer så rent fysisk under normale omstændigheder.